Velkommen til Stevns Autoforum. Din Suzuki Opel forhandler på Stevns. Nu synes jeg, vi skal tage en tur i en af vores nye modeller. Det er den nye Opel Insignia. Insignia, det er vores største bil, vores lavskib. Vi starter ved 320.000 for den billigste. Den, vi sidder i her, koster 370.000. Og der kan du tilvælge sådan nogle ting som Matrix LED-lygter, som er det sidste nye. Lygter, der selv blander op og ned og justerer lyset efter modkørende biler. Du kan også vælge massage, lædersæder, ventilation, alt det nyeste komfortudstyr, som man får sådan en her. Det er den nye Baleno, kom sidste år. Den model, vi tror jeg nok sælger flest af hernede i øjeblikket. Bakkamera, standard i den eksklusiv model. Den her bil sælger vi typisk til små familier, børnefamilier. Folk, der gerne vil have en fornuftig størrelse bil til billige penge. Her har vi indskrivningen, og det er Allan, som er værkfører og reservedelsmand. Og stadigsmed Thomas, som sidder ved at taksere forsikringskader. Nu går vi ud på værkstedet og kigger. Herude har vi 4 lifte, og vi er 2 mekanikere og en lærling. Nogle gange 2 lærlinge. Og det er så primært Opel og Suzuki biler, vi laver, men kan håndtere alle mærker. Det er et rigtig godt sted at komme. Vi har kommet her igennem rigtig mange år. Har handlet mange biler hernede, både nye og brugte. Har altid været godt tilfreds. Der er altid telefonhjælp og rimelig hurtigt til at få tid, hvis man står i et akut problem. Kig forbi Stevns Autoforum på Frøslevvej 38 i Store Heddinge og kom ned og prøv en Opel og Suzuki. Vi ses.